Mit navn er Kåre Johannesen. Jeg er uddannet kant.mag i historie og middelalderarkæologi, men jeg har egentlig ikke rigtig arbejdet som nogen af delene. Jeg har været historieformidler igennem alt for mange årtier, og nu er jeg selv erhvervende historieformidler og forfatter og blogger og alt muligt andet. På den her konference om tidens kvinder, der har man bedt mig om at komme med et indspark, der handler om kvindelige ledere, banebrydere i historisk perspektiv. Kvinder fik stemmeret i Danmark i 1915, men det er jo ikke der, kvinder gør deres entré på banen. De har jo altid ydet indflydelse. De har gjort det sådan lidt i det skjulte, ud fra de forhold, man nu som kvinde har haft at agere under. Og så har der altså også været nogen, der bare simpelthen ikke accepteret de der spilleregler og bare buller derude af. Vi kan nævne Margrethe Sprenghest, vi kan nævne Margrethe den første, Eleonore af Aquitanien. Der er jo bunker af de der stærke kvinder, Jeanne d'Arc. Så der har været en masse af de der foregangskvinder, som selvfølgelig bliver i en eller anden forstand ikoner i kvindesagen, men de er i virkeligheden også ikoner i menneskesagen.